Ja, nu skal vi nemlig rette blikket langt, langt væk. For en dansk astronom har som den første opdaget, at planeter kan dannes steder, man ikke troede var muligt. Og det kan få betydning for hele opfattelsen af vores eget solsystems fødsel og for spekulationerne om liv andre steder i rummet. Astronomer fra Harvard University med danske Soren Meibom i spidsen har fundet to planeter midt i en klynge af stjerner, en såkaldt stjernehob. Og det er overraskende, for indtil nu har man ikke ment, at planeter kunne opstå her. Miljøet omkring er nemlig ekstremt fjendtligt over for nyfødte planeter med både vilde supernova-eksplosioner og ekstrem stråling. Stjernehoben med de to nyfundne planeter befinder sig hele 3.000 lysår fra Jorden, og opdagelsen er gjort ved hjælp af rumteleskopet Kepler og NASA. Ja, og nu sidder du her i studiet. Velkommen, Soren Meibom. Du er leder af det forskningsprojekt på Harvard University i USA, som altså kan offentliggøre denne her opdagelse. Hvor epokegørende vil du selv sige, at jeres opdagelse er? Jamen, den er speciel af grunden, som vi kommer ind på senere. Ikke? Altså, det vi har fundet to planeter, der er cirka 3 gange så store som Jorden. Der bevæger sig rundt om stjerner, lignende vores sol. Ikke? Og det skal vi nemlig prøve at forstå. Men allerførst, hvor epokegørende er det, og du behøver ikke være beskeden? Nej, jamen altså, havde vi gjort det her for ikke så mange år siden, havde fundet de her to planeter, så ville det være en kæmpe sensation at have fundet de to planeter alene, bare på grund af planeterne. Vi er så heldige, Camilla, ikke, at vi lever i den her meget specielle tid, hvor vi har bevist det her, vi har svaret på det her gamle spørgsmål om, hvor mange mangfoldige planeter omkring uden for vores eget solsystem. Mm. Så vi ved, at små planeter, selv som dem, vi har fundet, de er meget almindelige, og vi forventer at finde milliarder af dem i vores galakse alene. Men I har så fundet dem i en stjernehob. Men det, der er specielt ved de to, vi lige har fundet nu, det er, at de er i den her specielle, de er omkring to stjerner, der er medlemmer, og det er en specielle klasse af objekter, vi kalder stjernehobe. Steder i universet, hvor vi har mange gode grunde til at tro, at planeter ikke kunne dannes. Og så skal vi snakke om, hvad det så betyder, og hvad vi kan bruge den viden til. Men allerførst, så skal vi lige se på nogle af de animationer her, du har med, fordi de viser nemlig præcis, hvad det er, I har fundet. Du kan faktisk se det på skærmen der. Ja. Hvad er det her viser? Jamen altså, der er et par ting, der er relevante at forstå for at kunne forstå betydningen af vores resultat. Den ene, det er, at planeter, de dannes samtidig med stjernen. Så når en stjerne dannes, som vi ser her fra en sky af støv og gas, så dannes planeterne af det restmateriale, der cirkulerer rundt omkring den nyfødte stjerne. Og så de dannes samtidig inden for de her få millioner år af en stjernes begyndelse af liv. Og det er en proces, som vi forstår er ret delikat, og som skal have ro og fred i adskillige millioner år. Så det her, det var en stjernes fødsel, og så lad os lige se den næste animation, fordi det er jo så en stjernehob, en dannelse af stjernehob med planeter rundt om. Lad os lige prøve at se det. Ja. Det er det, vi ser her. Ja, og det, der er vigtigt at forstå her, det er, at det er rent faktisk yderst sjældent, at stjerner dannes alene, isoleret fra andre stjerner. Oftest så dannes de sammen i grupper, eller med 100 eller færre stjerner, eller tusindvis af stjerner sammen, og så kommer vi op i den kategori, vi kalder stjernehobe. Mm. Så det er yderst sjældent, at de dannes alene. Men de små grupper af stjerner, der har 100 eller få 100 stjerner, de er simpelthen for talfattige. De er ikke robuste nok til at kunne overleve den kaotiske trafik, der er, når de er på deres vej rundt i vores mælkevej. Og de bliver simpelthen revet fra hinanden. Og stjernerne går hver for sig, hver til sit. Men det, I så har fundet, det er i sådan en stjernehob som den, vi ser her. Ja. Der er så fundet to planeter, som I kalder miniplaneter, men de er dog næsten 3 gange så store som vores egen, ja, vores egen Jorden. Og det, at de har fundet dem derinde, det troede I ikke kunne lade sig gøre, at de ville kunne overleve. Og hvad er det, det fortæller jer? Jamen det, som seerne lige har set her på skærmen, ikke, det er, at der er så den der ekstreme kategori af stjernehobe, tusindvis af, 10.000 af stjerner. Og de miljøer, der har vi så mange stjerner så tæt sammen, og som du sagde i indledningen, store stjerner, der springer i luften osv., et meget fjendtligt miljø. Mm. Og de stjernehobe, modsat de små grupper, kan overleve i milliarder af år. Og det er i sådan en stjernehobe, at vi har fundet de her to planeter. Mm. Og det, at de har kunne leve og så være derinde i milliard år, ja,
Hvad betyder det så? Hvad kan vi bruge det til? Hvad siger det om vores egen planet, om vores eget solsystem? Jamen, det første, det siger til os, det er jo, det første, vi har så fået øjnene op for, det er, at det, at de kunne dannes og overleve der, det betyder, at vi forstår, at selve planetdannelsesprocessen er meget mere robust, end vi før i tiden havde troet. Så det kunne være, at fødslen af vores eget stjernesystem er helt anderledes, end vi havde troet, at vi skal skrive den historie om? Ja, altså, når vi så går fremad fra herfra, vil vi så prøve at lære noget om, hvis vi kigger i endnu mere ekstreme miljøer, i andre stjernehoben med endnu flere stjerner, endnu tættere sammen, hvilken betydning kan vi i hele tiden finde planeter? Kan vi finde planetsystemer, ligesom vores eget system? Eller er det kun tilladt at have planetsystemer, der er tættere på deres stjerner? Og det kan vi så bruge til at vende om og sige, når vi forstår de ting ved at kigge i forskellige miljøer, så kan vi bedre forstå den kosmiske barndomshjem, ikke? Som vores sol havde. Det miljø af vores sol og vores solsystem blev dannet. Så der er stadigvæk en masse svar, I mangler for at forstå det hele fuldt ud, og det bliver vi nok heller aldrig færdige med at finde og søge svar på, hvordan tingene er dannet. Men vi er dog alligevel så også kommet tættere på det svar, som vi mennesker vel et eller andet sted altid har gået og puslet lidt med. Er der liv andre steder? Jamen, det er vi bestemt. Altså Kepler-missionen generelt set, og også med det her resultat, men Kepler-missionen generelt set har jo virkelig taget et kæmpe skridt mod at finde ud af, hvor hyppige er planeter som Jorden i universet, i vores galakse. Og det viser sig så, at de rent faktisk er ret almindelige. Små planeter er almindelige. Vi finder mange, mange små planeter. Men er der også liv på dem? Det er et spørgsmål om liv, så vidt vi kan forstå i øjeblikket. Det drejer sig om, om du er i en bestemt sted i forhold til stjernen. Det er i hvert fald den første ting, der skal være på plads. Således at det hverken er for varmt eller for koldt. Jo tættere du kommer på en stjerne, jo varmere bliver det. Jo længere fra, jo koldere bliver det. Hvis for eksempel liv kræver flydende vand, så skal du være et sted, hvor det hverken bliver til fordamper eller bliver til is. Det er et kriterie. Der er mange, mange kriterier, der skal være på plads for, at vi kan finde liv. Det første det er selvfølgelig også, at vi skal have en planet med en fast overflade, modsat de her gasplaneter, som vi også tidligere har fundet. Arbejdet er langt fra slut, men det er i hvert fald godt i gang. Tusind tak skal du have, fordi du kom her. Selv tak. Ja, og med spørgsmålet om liv i det ydre rum, der slutter deadline for i aften, men jeg er klar med en nyhedsudsendelse lige om et øjeblik.